om 5 minutter, så skal du derind og spille. I andre skal spille herinde, og du kommer med herinde og spiller også. Du sidder lige på bænken på det andet hold også. Hvilket hold? Hold 2. Så Elias, du kommer herinde og spille. Sid på bænken på hold 2. Og så løber du herinde, så snart kampen er færdig. Eller midt i kampen, og spiller på 3 herinde. Hvorfor skal jeg være der? Fordi du skal starte med at spille, så på bænken derovre. Når du trækker på landet, med det jul til dommerbord. Thank you.
Næste kamp er Lyst og Vest på Arbejdet. Lyst og Vest, det var på Thank you.
spark, ja, tre spark hver.